on, let's get ready for some NBA basketball on 2K Sports. This is Kevin Harlan with Clark Kellogg and Greg Anthony. And giving us the rundown from the sideline, David Aldridge. Så vi tilbage med det nyeste spil i 2K's basketsimulation, som selvfølgelig igen kun kan nydes fuldt ud, hvis man investerer flere hundredvis af kroner ekstra i et spil, som i forvejen er ret dyrt. Men det kan jo være, at NBA 2K21 er vendepunktet. Iguodala said it's ingrained early, but in particular he said in the NBA it's I need to get paid like a starter. Normalt plejer vi at få standardversionen af spillet, som ikke indeholder ekstra mikrotransaktioner i form af VC. Men i år fik vi 100.000 VC oveni. Så I kan godt se, hvor det her fører hen. Det her, det er ikke vendepunktet. FaceScan er ens MyPlayer fungerer præcis som det har gjort de seneste år. Man downloader appen, tager billeder, så siger den, at der er opstået en fejl. Man tager nye billeder, og så siger den igen, at der er opstået en fejl. Den cyklus gentager man så i minimum 3 kvarter, hvilket er meget, meget irriterende. Men til gengæld ender man så op med et fabelagtigt resultat. Nå nej, det gør man så heller ikke. Men man gider selvfølgelig ikke gøre det igen, så man går bare med det, man får serveret. Good players. Season. Couple of them play D1. Held your own. That's the real game, right? Outside the gym. You follow me out here? In about a minute and a half in. And here's Junior outside. That's in, and he's found his range with that one. Now one of two. NBA 2K har igennem tiden virkelig haft mange dårlige historier, hvor for eksempel alle cutscenes var fyldt med produktplaceringer, handlingen bare var røvkedelig eller plottet direkte absurd. I år er historien lidt mere jordnær, end den plejer at være, men man har ikke rigtig gjort noget ud af den. Den er relativt kort, og den bliver endnu kortere, hvis man tager de forkerte valg. For eksempel er der et sted, hvor man kan sige, at man ikke længere vil spille collegebold, og så sker det. Slut med collegebold. Man ryger simpelthen direkte ind i draften. Der dukker ikke engang en advarsel op. Det er bare slut. Slut med college med det samme. Men selv hvis man går med de valg, der forlænger amatørbasketoplevelsen, så stopper historien ret brat efter college, og den er generelt ret flad. Også i år har man taget nogle valg, jeg slet ikke bryder mig om. For eksempel er der en masse tal og menuer, der viser, hvor mange NBA-hold er interesseret i en, når man er i college. Men draftboardet og alt det her betyder absolut ingenting for, hvilket hold man lander på. Fordi kort inden draften bliver man spurgt om, hos hvilket hold man vil lave sin workout, og det bliver så også det hold, der drafter en. Hvilket jeg altid har hadet. Det gør også, at alle ens præstationer, som ligger før draften, bliver fuldstændig ligegyldige, da man bare selv vælger, hvilket hold, der skal drafte en. Og det tager jo også fuldstændig spænding ud af draften. Det var meget sjovt at håbe på, at man bliver taget som nummer 15 i stedet for nummer 13, fordi der var et hold, man bedre kunne lide. Jeg kan ikke lide, at man bare får det hele foræret. Især i et spil, som kræver så meget spilletid, er det da meget sjovt at tage på sin egen rigtige NBA-rejse. This weekend. It's time for Court Conqueror. Online-delen for ens MyPlayer har igen fået nye omgivelser, men ellers er der ikke rigtig sket noget i det sammenhæng. Og i My Team er der heller ikke rigtig sket det store. Der er nogle challenges, hvor ens hold skal opfylde bestemte krav, for eksempel at man kun må bruge spillere, som har et career high i point, som ligger på eller over 40. Jeg formodede at sætte et hold sammen, og det var også ret sjovt at spille mod andre, som havde gjort det samme. Men da den her challenge var udløbet, så var der ikke en ny en. Men bare en skærm, der sagde, at der kommer til at være en ny en. Det med de her tidsbegrænsede challenges bryder mig generelt ikke om. Men selv hvis man lige ser bort fra det, så kan jeg simpelthen ikke forstå, hvorfor man ikke bare kan lade den forhenværende challenge blive der, indtil den erstattes af en ny en. Det man har gjort nu, er at have en skærm, som i grunden også kunne have teksten, tak for dine penge. Vi arbejder på at lave produktet, du har købt. Leveringstid? Ukendt. Pengene returneres ikke, uanset om produktet leveres eller ej. Jeg kunne fortælle meget mere om NBA 2K21, men jeg var lige inde på vores YouTube-kanal for at se, hvad jeg sagde for 2 år siden om NBA 2K19. Og alt det, jeg sagde der, gør sig også gældende for denne års version. De 3 seneste spil i serien adskiller sig næsten ikke fra hinanden. Det kan jo være, at den helt store åbenbaring kommer med den nye konsolgeneration. Men efterhånden kender vi jo godt vores sportsspilsproducenter, så det burde man nok ikke have de helt store forventninger til. Here's Jordan, and Jordan slams it home. And we've seen it. He can do this all game. Jordan with a great burst there. Det er som altid en fin basketballsimulation, men der sker simpelthen ikke noget nyt. Så hvis man bare vil have en basketballsimulation og ikke går op i online-delen, så er det også lige meget, om man spiller NBA 2K21, 20, 19, 18, 17,